Hej, jeg hedder Arne Biering, jeg er anlægsgartner. Jeg kan godt fortælle lidt om vanding af havens planter, og i særdeleshed de nye planter, du har plantet. Der er sådan mange ting, man kan sige omkring at vande og sådan noget. Hvornår skal man gøre det, hvor meget skal det her, og så videre. Men en sikker indikator på, det er, hvis dine planter de hænger lidt, som den her den gør, så er det altså op over at få vandet. Lige prøv at vise en, som strutter og har det godt. Ikke også? Og når du vander, så er det bedre at få grundvandet sådan lidt større mængde, i stedet for sjattevanding. Og hovedregel det er 20 mm vand, altså svarer til 20 mm regn. Nemmere sagt måske 20 liter vand per kvadratmeter, der hvor du har dine planter. To spande vand. Så det er sådan en rigtig, rigtig god huskeregel. Og hvis du er i tvivl om, hvornår du skal vande, så kan du gå ind på dmi.dk, Danmarks Meteorologisk Institut, og de har et link, der hedder tørkeindeks. Det bruger jeg selv en hel del. Der kan man gå ind og se, hvordan ser det ud lige nu, og er der risiko for tørke, så er det tid at få vandet. Der er to metoder her, der kan gøre det nemmere at få vandet korrekt, eller i tide og alt muligt andet. Den ene det er sådan en vandingscomputer, som den her. Man sætter den her på sin vandhane, og så har man den her computerenhed ved siden af. Så man programmerer op til 4 vandinger dagligt, og det vil man så lave hver dag. Rigtig god, hvis man skal på ferie, så nu har en masse krukker eller et eller andet. Men det er den ene mulighed. Man kan også bruge sådan en ganske simpelt vandingsur. Det er lidt ligesom et æggeur. Man sætter det på sin vandhane og slangen på hernede. Stiller, hvor lang tid man vil vande, og den her den kan vande op til 2 timer, så slukker den af sig selv. Så glemmer man da i hvert fald ikke at slukke for vandet igen. Jeg vil godt vise 2 forskellige siveslanger. Der er den her Unitec-line, som har nogle huller i, med nogle membraner indeni. Og hullerne er for hver 30 cm. Og membranen gør, at man faktisk kan grave den her ned i sit bed. Så har jeg en anden sådan en porøs siveslange, hvor det er vandtrykket, der gør, at vandet simpelthen siver ud igennem slangen. Og den her er god til at lægge oven på jorden, sådan kan sige lidt midlertidigt. Måske en sæson til din nyplantede hæk langs med kartoflerækken eller jordbedet eller et eller andet. Så der er den her god. Den her Grow siveslange, den er klar til brug. Man skal bare koble sin slange på. På den her måde. Læg den ud, der hvor man vil have vandet. Tænd for hanen, og så passer den sig selv. Til at montere Unitec drypslangen, skal man bruge sådan en adapter, som man sætter på her. Spænder til. Den her, så den passer til haveslangen, skruer man på her. Og som stop i den anden ende, sætter man sådan en her på. Bukker en gang tilbage over i det andet hul. Sådan der, og så er den klar til at lægge ud i bedet. Det næste, jeg gerne vil vise, det er de her dryp, man kan bruge til at sætte ned i sine potter. Og så er det en sprinkler, som man kan sætte ud i bedene, ude i urtehaven. Og fælles for de her to, det er, at de skal monteres i sådan et stykke PE-slange, som den her. Til at montere PE-slangen til det eksisterende vandingssystem, har, det kan være sin haveslange noget, der skal man bruge sådan en adapter her, spænder til, og så sætter man sådan en her på, så den passer til det vandingssystem til haveslangen, som man har i forvejen. Og i den anden ende, der skal man bruge den her dobbeltring ind over slangen, bukker den en gang tilbage igennem det andet hul, sådan der, og så er det her stykke slange tæt. Så skal man have lavet huller til at sætte de her slanger fast i PE-røret. Og der skal man bruge sådan en lille smart håndtag som det her. Og så prikker man ganske simpelt huller ned i og stikker slangerne i. Og så er det klar til brug. Hvis du er i tvivl om, hvor meget de forskellige vandslanger, drypslanger, drypsprinkler og sådan noget, det giver per kvadratmeter, så kan du lægge sådan en, nu har jeg brugt en alubakke, men en flad bakke ud der, hvor du vander. Og når der er de her 20 mm i, som er det gode råd til, hvor meget man skal vande, så har jorden fået 20 mm inden for det areal, som dit vandingsanlæg det dækker. Personligt så er jeg meget tilhænger af de her Tri-Gator vandingsposer, som man monterer omkring enkelte planter som det her træ.
På den her måde, så ved man præcis, hvor mange liter vand, man får givet. Og med den her model, der kan være 50 liter vand i. Det tager 5-8 timer om at sive ud af posen igen. Og det vil sige, hvis man nu skal give de der 20 milliliter eller 20 liter per kvadratmeter, man fylder den her op med 50 liter, ja, så har det i hvert fald fået det, det skal have. Og så ud over det, så dækker posen her, den dækker jo for jorden. Det vil sige, at man har ikke den samme fordampning fra jordoverfladen. Så det er sådan dobbelt godt for træet. Der fås også en lidt større model. Den grønne her, den sætter man op af stammen. Der kan være 75 liter i. Og den er meget nem at montere. Tag den rundt om stammen på træet. Og så er det ligesom at tage en trøje på. På med lynlås. Sådan her. Og så er man klar til at fylde vand i. Hullet, det er lige herinde under. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.